på den der. Okay. Ny karakter. Nu blev simpelthen smadret. Spændende. Det der, hvor hun dør lige med det samme, det er sådan... ja. Ja, for helvede. Det var meget sjovt, det der, fordi det havde jeg ikke lige forventet, at det skete, at hun simpelthen blev kørt ihjel med det samme. En idiot. Ja. Men højere venstre, der kan vi backflip og sådan noget. Okay. Og der finder jeg sådan, du begynder lige så småt at finde ud af, hvordan man egentlig styrer de her ting, at man kan vippe dem og sådan noget. Nej, han når ikke helt over. Og der trykker jeg så faren af og det sidste øjeblik, men... Oh. Bliver han bare pulveriseret? Ja, der fandt jeg ud af, at jeg er syg på baghjulet, så kunne jeg bedre komme hjem. Svæver han? Det var faktisk meget god. Og der synes jeg, det var underligt, at han blev ligesom... Det ser ud som om, han bare blev ved med at svæve. Ja. Hvor smukt. Det irriterede mig lidt, det der, at der var så meget fart på, så man ikke havde en chance. Vi skal finde ned. Ja. Det er virkelig læst. Jeg kan lige bare Det er fandme godt ramt, det der. Er det hendes fod? Ja, hendes fod og hendes hoved, eller hendes arm, eller et eller andet. Jeg tror, hun brækker nakken lige lidt. Det gjorde hun i hvert fald. Jeg synes du om det? Det synes jeg, det er fedt. At den bare bliver ved. Jeg kan især godt lide det der, at de der stumper, de ligger, og så hun flyver over i vognen igen. Det er kun endnu bedre.